Vindmøller bliver større, og kravene til den kontinuerlige energi den stiger tilsvarende. Samtidig bygges der på mere og mere barske og fjerntliggende og vanskelige tilgængelige steder. Under disse forhold, der er sikkerhed og funktion på udstyret vigtigere end nogensinde før. Derfor er det særdeles vigtigt med det rigtige udstyr og den rigtige træning. Professionel højdearbejde kan være helt afhængig af det. När vi blir tillfrågade om att utveckla en ny räddningsutrustning för 200 meter och 280 kilo så insåg vi att nuvarande teknologi inte dög. Därför har vi tagit fram en ny direct drive-teknologi. Enkel, robust och helt utan växlar. Som instruktør og bruger af udstyret er det vigtigt for mig, at det er brugervenligt og troværdigt. Og med en maksimal belastning på 280 kg og en sikkerhedsfaktor på 10, er jeg sikker på, at det kan klare selv den værste situation, jeg kommer ud for. Cresto, for professionals working at heights.